Hej og velkommen til endnu en video. Som I kan se, så sidder vi, eller så sidder jeg i en bil. Jeg har min kæreste med her. Vi sidder begge to i bilen. Og vi er faktisk lige ankommet til Norge. Og vi skal op til Harfjell oppe i Norge og stå på ski. Vi har lige en 4-5 timers kørsel deroppe, alt efter vejret selvfølgelig. Og ja, det er jo noget nyt, der skal prøves. Vi plejer altid at være i Trysil, så i år der skulle det være Harfjell. Kom ikke afsted sidste år på grund af nedlukninger og så videre. Og ja, det ved jeg nok, hvad der er. Så i år der skulle vi endelig afsted, så det er perfekt. Og ja, så tænker vi, at vi lave en lille video af det. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil se med i den her endnu en video på kanalen, kan man sige. Am full. Så landede vi sgu i Harfjell. Klokken den er 9 om aftenen her. Jeg tror, at vi kommer for et par timer siden. Vi er lige pakket ud op i lejligheden, hvor vi skal være. Og så er jeg lige nødt til at hente hejskort, eller liftkort, til morgen, så vi er fri for at stå i kø. Så jeg håber, det virker. Bestilte det på nettet, så det var lige scannet med sådan en QR-kode. Men ja, ellers så tror jeg, det er det for i dag. Så tænker jeg bare, at vi filmer lidt de næste par dage, og så får I noget mere med her i videoen her. Indtil videre så ser det meget godt ud. Fint med, faktisk okay med sne, ser det ud til her. Og også okay kvalitet. Og ja, 5-6 minusgrader, så det kunne ikke være meget bedre i hvert fald. Så yes, jamen der er ikke andet at sige, end vi ses ude på pisterne. Så blev det dag nummer 2, og vi er på vej op på toppen med gondolen her. Igen, ser det ud til, at det bliver en god dag med masser af sol, så det kunne ikke være bedre.